Autofluorescens er et naturligt fænomen i alle celler. De fluorescerer uden at være farvede og definerer den negative kontrol. Men for meget autofluorescens kan overskygge et signal fra celler med en svag markør, da både auto- og markørfluorescensen er i det samme område. Vi har derfor brug for en god opløsning mellem den positive og negative population. Hvor mange celler skal vi tælle for at få et statistisk signifikant måling? Det afhænger af flere ting, blandt andet nøjagtigheden af målingen. Når målingen bliver mere nøjagtig, og hvis forskellen mellem to populationer er stor, så kan vi nøjes med at tælle færre celler i prøven. Det er fordi den positive og negative population er bedre adskilt. Vi har mindre spredning på prøven. Og med en større nøjagtighed af målingen, bliver det derfor nemmere at sætte cutoffet. Cutoff er det ideelle punkt, der adskiller en positiv og negativ population fra hinanden. Og det er et arbitrært punkt. Når vi tæller flere celler med en bedre opløsning, bliver det nemmere at sætte cutoff-værdien. Men det bliver også mere tidskrævende at køre en større prøve.